Godmorgen. Vi vil gerne vise videre på Bars Kærlighed episode 3 efter reklamepausen. Den er sej, den er super, den skinner, den drejer rundt. Den er god. Hør selv, hvad de siger. Den er fantastisk. Den er god. Smuk. Nå, har du været ude i skoven her for nylig? Nej. Nå, okay, jeg er bare nysgerrig. Jeg synes, hun virkelig, virkelig lidt mystisk. Altså, der er sådan, jeg skal godt bare se efter, om hun laver noget mystisk. Så nu er bare Rasmus ud af skuffen. Så Bjørn, kom her. Hypnose, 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 hypnose. Så nu elsker han. Det var forfærdeligt, at jeg kyssede hende. Hvordan kunne han gøre sådan noget? Det lider ham slet ikke. Hey, se, der kommer de. Kom så. Jeg følger efter dem. Kom jo i skoven. Hvad? Åh, Bjørn har fundet nogen. Det er Ib. Så hyggeligt ser jeg. Hypnose, hypnose, hypnose. Nu er han på vores hold. Jeg er på jeres hold. Kom, vi skal få Sofie hypnotiseret. Så er alt perfekt. Slut på afsnit.